Hej og velkommen til Five Nights at Freddy's 3. Episode 3. Ja. Og... Hej. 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 Så Sille, du er vores gæst. Skal hun have lov til at spille først? Jeg har en YouTube-kanal. Ja, den bliver måske... Stort shout-out til Silles YouTube-kanal. Den hedder Sille Meyer. Sille Meyer. DK. Nej. Bare beskrivelsen på det. Okay. Og du skal bare... Det er i beskrivelsen. Du skal bare vende, ikke? Jeg aner ikke, hvordan man gør det her. Tilbage om 3, 2, 1. Og så gå ud og skrive på. Den der. Nej, du skal ikke lukke. Du skal trykke. Der. Så. Jeg ved ikke, om jeg gjorde det nu. Så er vi tilbage igen. Jeg aner ikke, hvordan jeg gør. Nej, nu er vi tilbage igen. Jeg aner ikke, hvordan man gør det her. Nej, men du har set vores video. Ja. Jeg så den. Hej. Jeg er bange. Ja, det kan vi se. Så skal nu din tur. Til nu får du lov til at se en foe. Hvornår kommer han? Mario. Mario. Det er Mario. Okay. Let's do this. Hej. Hej. Eller vores audiosystem. Ja. Men du er faktisk... Det kan jeg se. Det er sjovt. Og her er en creeper. Er en creeper creepy? Nej. Nå, det der. Han er bare en normal creeper. Nu skal jeg lige sige på. Ej, det gør du. Wow, du er noget af dit bukser. Nej. Vend tilbage. After learning of an unfortunate incident at the same location involving multiple and simultaneous spring lock failures, the company has deemed this as temporarily unfit for employees. Safety is top Ja, var priority. det år, eller i år i MGP 2015, der var der også den der tro. Så gør jeg hvorfor sidder du så langt væk? Det ved jeg ikke. Vi kan ikke lide noget. 2. Siger du ikke død nu? Trykker du på det? Nej, det kan Du du er den forkerte. Jeg trykkede det. Det er så til. Nu ved jeg bare, at den er der, når det er, jeg går væk. Og ved du det? Er det noget, du ved? Prøv at se. Nu er ødelagt hele den musikken. Den er så ikke, Sille. Jo, den var lige der. Jeg er bange. Jeg var lige med ruin i mig. Det er det eneste. Ej, jeg tror, der stod inde i mig. Så vi bare sige, at vi spiller den her, og hvis vi ikke klarer den, så er vi done. Ja, vi siger bare, at vi er done nu, eller hvad? Jo, vi er done nu. Og nu er vi done. Og nu er vi done. Se længe nede i beskrivelsen til Silles kanal. Du kan også bare kigge derind. Ja, det der, det er min kanal, den kommer på, og det der, det er Lukas' kanal. Er det? Nej. Det der, det er min kanal, den. Okay, det tager vi lige om. Tak fordi I så med. Ses i næste video. Håber, I kunne lide den på min kanal. Og subscribe til Silles kanal. Og min kanal. Sille Meyer. Hvad er det her for en auto?